Jeg hedder Emil, og jeg vil godt faktorisere et andengradspolynomial og forklare lidt om, hvordan man gør det. Jeg starter med at skrive et andengradspolynomial op, så sådan her. Og en funktion, så kommer det til at stå f af x. Yes. Og for at faktorisere det, så skal man først, der er en måde man kan gøre det på, og det er hvis man har en disponent, der er større end 0, så vil man kunne gøre det på en bestemt måde, fordi der er to rødder, og man kan komme til sådan her. Og det vil være a gange x minus første rod gange x minus anden rod. Det er sådan første måde, man kan faktorisere den på. Og den anden måde, man kan faktorisere den på, det er, hvis diskrimineranten det er 0, fordi der vil være en rod. Den kommer så til at hedde f af x. Er lige med a gange x minus r i anden. Nej. Er det færdigt? Stort set. Hvad? Det er stort set, det var lidt hurtigt. Okay. Det er gammelt. Yes. Så det vil være nummer 2. Og hvis det så er mindre end 0, så vil man ikke kunne faktorisere den, fordi der ikke vil være nogen råd. Så det sætter jeg lige til videre. Nu vil jeg godt bevise det, og til beviset der har vi brug for nogle små informationer, som vi kender i forvejen, så vil det hurtigt skrive op i lille blok. Og den første information vi kender, det er, diskriminanten, som er b i anden minus 4 a c. Og det ved vi. Det var. Okay, jeg løber lige tør for plads for min iPad, så nu skal jeg starte forfra med hele ordet. Okay. Det er godt krig. Sådan der. Og vi ved, at vores rødder, dem kan vi finde ved at sige minus b plus eller minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Bum. Ja. Og nu vil jeg godt bevise det. Altså vores faktorisering, som jeg også vil have på fjernstreg. Og til at starte med vil jeg skrive faktorisering op, som hedder f af x. Med a, parentes start x minus første rod gange x minus anden rod. Og noget vi kan forkorte det på, det er at hver gang parenteserne ud. Det gør vi ved at sige a der gange med x i anden minus x gange den anden rod minus den anden rod, eller den første rod, sorry, gange x plus første rod gange med den anden rod. Ja. Og så skal vi have fjernet de to x'er her. Det gør vi ved at forkorte dem ud. På denne måde, x i anden minus t den anden rod plusset med den første rod gange med x, fordi vi forkorter x ud der og der. Plus den første rod gange med den anden rod. Og så vil vi godt gange a, og det gør vi ved at bare gange a i parentesen for at fjerne. Som kan blive a
anden, hvilket så også er vores første led i vores polynomie, som vi vil udlede. Minus a gange med anden rod plus første rod gange med x plus a gange første rod gange en anden rod. Og så behøver vi ikke en parentes. Nu har vi fundet det første led, og for at finde det andet led, dx, så vil vi kigge på det her stykke her, som vi godt vil have til at kigge på. Og jeg sætter lige en streg her. Så går vi herned og kigger på det. Så den hedder lige med minus a gange anden rod plus første rod. Og som vi kan se heroppe, så er vores rødder, de vil have udregning på, men dem skal vi bare skrive op. Minus a der, og den anden rod vil så være minus b plus kvadratroden d divideret med 2a plusser vi med minus b minus kvadratroden d divideret med 2a. Og så vil vi reducere med plus med hinanden. Vi kommer til at minus a. Og så minus b, det giver så minus 2b. Og plus kvadratroden af diskrimitanten minus kvadratroden af diskrimitanten, de går ud med hinanden. Og så har vi kun tælleren tilbage, så man ikke gør noget ved den plus. Så den hedder bare 2a. Ja. Og så skal vi gange minus a i vores parentes. Og det gør vi ved, at vi siger minus gange minus giver plus, så vi kommer til at 2ab divideret med 2a. Det er også lige meget, hvordan man stiller den op, den skal bare ind. Og så kan vi forkorte 2a ud i tæller og nævner. Og dermed vil vi udlede b, og kan gå tilbage på funktion. Og vi skal det her lange stykke ud. Resten af det bare lige for at skrive op en gang til. Så kan vi så skrive plus b, vi har, og så står der gange x, plus a gange r, første rod, gange den anden rod. Og for at finde det sidste, vi skal finde vores c, så vil jeg lige beskrive hernede. Og så kigger vi så på a gange den første rod gange den anden rod i stedet. Så vi kommer til at hedde a gange første rod gange den anden rod. Og som vi igen kan se, så har vi vores rødder tegnet heroppe. Så det er bare det at skrive dem op. Så den kommer til at hedde a til den første rod, som vil være minus b plus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og det skal vi det skal vi gange med minus b minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og så skal vi have ganget de her to. Vi starter med at gange i toppen, så den kommer til at hedde parentes. Minus gange minus giver plus, så den kommer til at hedde b i anden. Plus gange minus giver minus, så den kommer til at hedde minus. Kvadratroden af d i anden. Vi skriver det op her. Og kvadratroden af noget i anden, det vil udligne sig selv, da de vil sige en anden mod. Så den kommer bare til at hedde minus d. Og i nævneren vil vi så sige 2 gange 2, det er 4. A gange A giver A i anden. Så kommer til at hedde 4a. Fortsætter herover. Og vi er parentes. Ja. Så skal vi have sat diskriminanten d, så vi ved
heroppe fra være. Så vi siger A til start, B i anden, minus B i anden, som vores diskriminant her, minus 4AC. Og vores nævner kommer selvfølgelig stadig til at hedde 4A i anden. Og det der lige springer i øjnene, det er B'an minus 2B'an, det går ud med hinanden, så den kommer til at hedde 4AC og 4A eller minus 4AC og 4A. Og jeg er så kommet til at skrive til at lave en fejl ved at gøre det nu. Her hvor jeg skriver diskriminanten heroppe. Der beklager jeg. Der kommer den til at hedde B i anden, minus parentes, B i anden, minus 4AC. Det er vigtigt at huske sine parenteser. Ja, og så skal vi have vendt fortegnet, så den kommer til at hedde B i anden, minus B i anden, plus, fordi vi vender fortegnet, fordi minus gange minus bliver plus 4AC, divideret med 4A i anden, parentes slut. Og så skal vi have fjernet de to, som går ud med hinanden, plus at vi ganger en A, så den kommer til at hedde 4A i anden C, divideret med 4A i anden. Og der vil 4A i anden gå ud med hinanden. Og så vil vi have C tilbage. Og vi dermed kunne slette det lille stykke, vi har omregnet til C, og skrive C i stedet for. Og vi har dermed bevist, at vores faktorisering kan omskrives til et andet produkt.